jeg hedder Sigrun. Jeg er en af dyrepasserne hernede i stallen. Jeg vil lige vise, hvordan I kan håndtere musene sammen med børnene, når I er her i biologisk værksted 3. Start med at åbne krogen her. Løft låget af. Tjek, at der ikke er nogen mus under. Læg låget fra jer. Så kan I tage musen op ved og sådan skube den op, ligesom en lille ske. Og sørg for at have en åben hånd. I må altså ikke komme ned og lukke hånden. Så en åben hånd. Herfra der kan I så tage musen rundt til børnenes hænder ved simpelthen at lade den gå rundt på hænderne. Så meget som den nu vil. Går den rundt her. Og I kan også sætte musen over på musetræet her. Og så kan man altså se her. Sørg for, at den sidder godt fast, før I giver slip. Og her kan I se, hvordan den bruger halen og kigger rundt. Og I kan også tale om det der med, at den faktisk ikke er så interesseret i at falde ned og slå sig, så den holder godt øje med, hvor den kan komme hen. Så tager vi musen tilbage og lægger den ned igen. I mellemtiden så kan jeg lige vise jer, hvordan man også kan løfte en mus op. Fordi hvis der er en mus inde i røret, så kan I lige så forsigtigt få den til at bakke ud. Så numsen skal altså først ud i hånden. Der må ikke komme en snude først, for det er meget ubehageligt for musen. Men numsen først ud, og så kan I bare lægge røret ned igen. Så plejer der nogle gange at gå en ny en ind. Og så kan I altså håndtere musen på den måde her. Når I er færdige med at håndtere musen, tjekker I lige, at der ikke sidder en mus her. Hold øje med de to hasper her, de skal sidde på her bag til. Tjek lige, at der ikke er en mus i klemme. Lukker låget på og lukker ned for klemmen her fortil. Og når I er helt færdige, så er det selvfølgelig lige husk at vaske hænderne. God fornøjelse.